Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffer Sy i Skanderborg. Jeg sidder og bladrer i denne her super gode strikkebog fra Lana Grossa, der hedder Merino Edition. Den er perfekt til os nordiske piger og herrer, fordi der er rigtig mange enkle snit og designs. Lige nu er jeg faldet for denne her. Og her er jo lige en teknik, jeg synes, I skal se lidt nærmere på, og det er snoninger. Der er mange, der bliver forskrækket over, når man skal strikke, at man skal bruge en hjælpepind. Men det er faktisk slet ikke så slemt endda. Snoningerne, der er i det design her, er, hvor man flytter tre masker foran og bag ved strikketøjet. Og det skal jeg vise jer her. Diagrammet ser sådan her ud. Og et typisk diagrambillede for en snoning er de her streger, der vipper enten til højre eller til venstre. Og her kan vi se, at snoningen er rammet ind af vrangmasker på hver side, og så kører den så over 9 masker for skudt. Så ved det første her flytter man 3 masker på hjælpepinden, strikker 3 masker, og så strikker man de 3 masker for hjælpepinden. Og det skal I se nu her. Jeg har lige forberedt mit lille strikketøj her. Og jeg strikker hen til diagrammet her. Her kommer de tre vrangmasker. Og så kommer jeg til her i diagrammet, hvor det første symbol kommer. Og det vil sige, at her står, jeg skal sno 6 masker mod højre ved at sætte 3 masker på min hjælpepind. Min hjælpepind ser sådan her ud med sådan et lille knæk. Så jeg sætter de 3 masker på hjælpepinden. Og så skubber jeg den hen bag ved arbejdet, som der er beskrevet på diagrammet. Så skal jeg strikke de næste 3 masker, mens de altså hænger her bag ved arbejdet. Strikker jeg ret. Og så skal jeg til at strikke de 3 masker, der sidder på min hjælpepind. Skubber jeg lige maskerne hen i enden. Og så strikker jeg de 3 masker ret. Så nu er de snoet bag om arbejdet. Og det vil sige, at de 3 midterste masker bliver trukket over til højre. Så kommer der 3 ret og 3 vrang. På min vrangsidepind skal jeg strikke maskerne, som de er. Det vil sige, at jeg skal strikke vrang, men de 3 masker på hver side bliver strikket ret. Så jeg strikker hen over alle masker nu, som masken viser sig. Altså det her er vrang hele vejen hen, og så møder jeg de 3 retmasker. De kommer her. Og så strikker jeg hen over min snoning igen med vrangmaskerne her. Der. Hvis man har tilbøjelighed til at lave en lang maske i sådan en snoning, så kan man strikke denne her drejet ret for at stramme masken ekstra op. Der er noget garn, hvis ikke det er så elastisk, at man ligesom får en lang maske der, hvor man snor. Så den kan man eventuelt strikke drejet. Og så kommer de 3 retmasker igen. Sådan her. Så der fik vi trukket de 3 masker herover. Og nu siger diagrammet, at jeg skal have en pind, hvor jeg ikke skal sno, så jeg strikker, som maskerne viser frem og tilbage. Så kommer vi til vores næste pind i diagrammet, hvor vi skal lave en snoning igen. Og her skal vi strikke 3 vrang og 3 ret, inden vi begynder at lave en snoning. Så jeg strikker lige hen i diagrammet til, hvor vi skal lave snoningen. Her kommer de 3 vrang. Og så skal jeg have 3 ret. Det var de masker, vi snoede før, men de skal altså ikke snoes den her gang. Så har vi et diagram her, der siger, sno 6 masker til venstre. Det vil sige, at vi skal sætte 3 masker på hjælpepinden. Og denne her gang skal de være foran arbejdet.
Så nu sætter jeg de tre masker over på hjælpepinden. Og nu hænger pinden foran arbejdet, altså ind mod mig selv. Så strikker jeg tre ret. Og så skal jeg strikke de tre masker her for hjælpepinden. Og så kommer de tre vrang. Og så fik vi snoet maskerne til den anden side. Og jeg strikker vrangpinden med maskerne, som de viser. Så er vi ved at være ved enden. Og nu har vi simpelthen hele diagrammet strikket, som så skal gentages nogle gange op ad trøjen. Og på den måde snor vi altså maskerne fra højre og til venstre hele vejen op. Og det giver jo en super flot effekt. Der er flere af mønstrene her i, som har snoninger for alle pengene. Her er for eksempel flere kombinationer af snoninger, hvor maskerne snor foran og bagved, og med flere antal masker i gangen. Så det er slet ikke slemt at strikke snoninger med hjælpepind. Noget af det, der kan drille en med at strikke med hjælpepind, det er, hvor den der hjælpepind er, når man nu skal bruge den. Det er jo ikke på hver pind, man bruger en hjælpepind. Og der er det her altså et genialt lille værktøj. Det er en kæde i lakeret birketræ, som har en magnet inde i sig. Og så kan jeg holde min hjælpepind her. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været ved at skille sofaen ad for at lede efter min hjælpepind, når den bare ligger og flager rundt på bordet. Men her er der styr på den. Så spring ud i det og prøv at strikke snoninger. Det er rigtig sjovt.